Når du søger efter en flybillet til USA, skal du kigge efter prisen, men samtidig skal du også kigge efter, om du får den bedste billet til prisen. Man skal være opmærksom på, hvordan man er dækket af pakkerejseloven, og samtidig skal man være opmærksom på, at man kan gøre et billigt stopover på vej til USA. Når du skal købe en flybillet til USA, så skal du især være opmærksom på at være i god tid. Køb den i god tid, så får du de bedste priser. Hvis man ikke har været ude i god tid, så skal man holde øje med kampagner. Det er luftfartsselskaberne, der i perioder har brug for at få solgt lidt flere pladser. Og så kommer de måske og giver nogle priser, der ligger nogle tusind under, hvad normalprisen er. Det er jo bare et spørgsmål om at kontakte os, så skal vi nok finde ud af, om der er noget, I kan spare penge på den vej rundt. Velkommen til FDM Travel. Du taler med Mette. Det kan du tro. Hvor mange er I? En anden ting er, hvis man kan rejse i lavsæson, det vil sige uden for sommerferien, så er der bare rigtig mange penge at spare. For eksempel hvis man har skolebørn, at man har mulighed for at tage afsted et par dage før skoleferien den starter. Det kan man vinde rigtig mange penge ved. Et af prisen, det er selvfølgelig vigtigt, men det er også vigtigt, at man får købt den bedst mulige flybillet, når man skal til USA. Prisen er jo det, man tit kigger på, når man sidder og kigger på nettet, men når vi sidder og kigger på det, og det er jo det, der gør os til specialister, så går vi ikke altid kun ind og kigger på prisen, vi kigger også på rejsetiden undervejs. Og måske mod et par hundrede kroner mere, kan man slippe for 10 timers ventetid i f.eks. Amsterdam eller Paris. Man kan slippe for at skifte fly 2 gange undervejs. I dag er det jo sådan, at nogle luftfartsselskaber ikke har kufferter med i prisen. Nogle har ikke mad med i prisen. Dem, der ikke har så meget tid, kan godt have fordele af at flyve ind på en by og hjem på en anden. Så man slipper for at køre samme tur 2 gange. For eksempel gør det, at man flyver ud til Los Angeles og hjem fra Las Vegas. Det er en stor fordel, og det gør ikke prisen dyrere at gøre det på den måde. Og hvor hen ser du? Internettet de sorterer og giver ekstra antal muligheder, hvor vi har alle muligheder og kan gå ind og søge efter alle kriterier. Og det er den store fordel ved at tale med os USA-specialister. Når du køber flybillet til USA, så skal du især være opmærksom på, at det er en rigtig god idé at købe et hotelophold eller en billeje med. Så har du det, vi kalder en pakkerejse, og er garanteret af pakkerejseloven. Og det betyder simpelthen i sin enkelhed, at så er du økonomisk sikker, hvis der sker sådan nogle ting som askesky eller strejke eller andre store uventede begivenheder, som gør, at du simpelthen ikke kan komme afsted. Der dækker vi simpelthen som rejsebureau alle dine omkostninger, hvor flyselskabet ikke går ind og gør det. Når du rejser til USA, er der en mulighed, som mange måske ikke lige har tænkt over. Det er jo muligt at lave et stop undervejs, og det gør ikke nødvendigvis flybilletten dyrere. Men man får jo ekstra oplevelser. De fleste af mine kunder vælger faktisk at gøre det. At have stop i New York på vej både til Californien og til Florida. Se alle de gule taxaer, og så kan man jo få set frihedsgudinden. Man kan sidde i Central Park, opleve atmosfæren. Altså bare 2 hele dage i New York, så har man altså virkelig, virkelig meget med hjem i bagagen. Noget helt andet kunne være sådan et sted som Island. Så kan man vælge at tage til Blå Lagune, det er det de fleste gør. Og det er jo en kæmpe oplevelse at komme ud, og især om vinteren, og lige få sådan en dukkert i det her meget, meget varme vand. Og så kunne man have en nat eller 2 i Reykjavik. Leje en bil, køre lidt rundt og se de store gejser, vandfald. Den rigtig, rigtig flotte natur, der er på Island, som man slet ikke har på samme måde herhjemme. Vi har en bred vifte af luftfartsselskaber, og vi har også nogle rigtig gode priser. Og det er den store fordel ved at tale med os USA-specialister.